Hej alle sammen, velkommen til den her video, og mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag, der sidder vi her fuldstændig overdrevet spontant. Jeg kan sådan mærke ind i mig selv, at hvis jeg ikke får snakket om noget, jeg kunne sådan mærke på mig selv allerede sådan i søndags, da jeg sådan kom hjem fra Roskilde, at hvis jeg ikke fik sat mig ned og snakket eller gjort et eller andet, så ville jeg have svært ved at komme tilbage. Jeg ville have svært ved at skulle lave videoer, hvor jeg bare skal være glad. Og det her, det bliver mega spontant. Der er ingenting, der er skrevet ned eller tænkt over. Jeg har bare haft sådan en følelse af, at jeg bliver nødt til at gøre et eller andet. I dag der er det tirsdag. Jeg har faktisk i dag sovet 12 timer eller sådan noget lignende. Jeg har virkelig haft brug for det. Selvom der ikke ved det, så kom jeg hjem fra Roskilde Festival i søndags. Jeg tror, jeg var hjemme hos mig selv ved 8-tiden om aftenen, men mine forældre kom og hentede mig, og jeg kunne bare mærke på mig selv, at jeg skal ikke hjem lige nu. Jeg skal ikke hjem og være alene, for så bliver jeg bare mega ked af det. Til dem, der sådan har fulgt med på min kanal i hvert fald års tid, så da jeg kom hjem fra Roskilde Festival sidste år, der lavede jeg faktisk også kind of sådan en her video, hvor jeg var vildt ked af det. Forskellen på den video og den her, det er, at det handlede primært om en fyr, som jeg havde nogle konflikter med, og som jeg også snakkede en lille smule om i min virkelige verden. Det var ham fyr, det handlede om. Jeg stod bare og lavede mad, og jeg var sådan der, hvis jeg ikke får snakket om det her og fortalt jer om det, så kommer alle de videoer, der kommer op for mig, kommer bare til at være falsk, fordi jeg havde det ikke godt. Jeg havde bare en følelse og har en følelse af, at jeg har svært ved lige at finde mig selv igen. Jeg har nu været på Roskilde Festival i sådan 4-5 år, men det er kun sådan de sidste 2 år, jeg sådan har boet i selve Roskilde. Jeg er over, der har arbejdet, hvor jeg sådan har boet i sådan en medarbejdercamp. Jeg har simpelthen bare elsket at være sådan på Roskilde hele tiden, så derfor så jeg ikke har haft lyst til at arbejde de sidste 2 år. Og jeg har altid den der følelse af, at jeg glæder mig bare sindssygt meget til at komme hjem. Jeg glæder mig til at få et ordentligt bad, til at sove i min seng, til at sove uden dakke-dakke musik eller fryse. Eller jeg tror rigtig, man har det sådan efter en festival, men altid når jeg sådan går og ser farvel om søndagen, så har jeg bare lyst til at blive derude. Jeg har ikke lyst til at tage hjem igen. Jeg føler, at jeg lever i sådan en boble på Roskilde. Jeg føler, der er intet i verden derhjemme, jeg tænker over. Der er ikke nogen problemer, der er ikke noget. Jeg lever bare i den her boble med de mennesker, jeg synes er fantastiske. Og jeg synes helt klart, at mine følelser, de bliver meget mere åbnet op. Jeg synes, jeg bliver meget hurtigere gladere for folk. Jeg bliver meget hurtigere sådan, jeg bliver mega følsom, og det er virkelig irriterende. Men det er jo ikke irriterende, fordi det er en fantastisk følelse. Jeg elsker det. Det er bare så underligt for mig at komme hjem igen, for jeg føler sådan, at jeg skal starte mit liv forfra. Jeg føler ikke, at jeg sådan kan finde mig selv igen. Jeg føler ikke, jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal leve mit liv ordentligt. Jeg synes, det er så latterligt, at det er ikke fordi, jeg sidder og tænker, nu skal jeg græde. Det kommer bare mega naturligt, fordi jeg har det bare så dårligt indeni med det. Der er sådan, da min mor hentede mig sådan søndag, og jeg satte mig ind i bilen. Der har bare lyst til at græde. Jeg har bare lyst til at sige, jeg skal ikke hjem, altså. Jeg skal ikke væk. Jeg ser aldrig de her mennesker igen, og det er bare så latterligt, fordi mange af de mennesker er mine venner. Så jeg ved, jeg kommer til at se dem igen om nogle dage. Jeg var helt fortabt. Jeg følte bare, hele mit liv, det gik stå. Jeg følte, jeg havde sådan set svært ved sådan at tænke, hvad fanden er jeg egentlig? Hvad skal der ske med mit liv? Hvad skal jeg gøre? Altså, jeg er sådan de sidste 2 dage bare ikke lavet en skid, fordi jeg har haft så svært ved at finde ud af, hvad fanden verden går ud på lige pludselig. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der har sådan haft sådan en følelse før, at I ligesom har lavet et eller andet, eller man har for eksempel været på en eller anden tur eller sådan lignende. Og man sådan kommer hjem, og man har bare haft en mega fantastisk oplevelse, og det bare været fucking fedt. Man kommer hjem, for lige tænker sine tanker, og så sidder man bare og tænker, hvem fanden er jeg? Sådan en krise i mit eget liv, og sådan, at det pludselig bare gik op for mig. Jeg tror også, det der med, at altså sådan min følelse, det er sjældent, at mine følelser de sådan virkelig sådan tager overhånd, og det synes jeg virkelig sådan gør på Roskilde. Jeg føler sådan, når jeg bare snakker med folk eller mine venner, så har jeg bare lyst til at kramme og kysse mig. Jeg har bare sådan, jeg har så meget kærlighed at give ud af. Og når jeg så kommer hjem og sådan får lov til at tænke mig om, så er jeg sådan helt... Jeg er trist. Jeg ved ikke, om det er der overhovedet giver nogen mening. Jeg har bare sådan en følelse af, at jeg kom hjem søndag aften. Jeg blev til at filme noget nu. Men jeg har ikke haft noget overskud til at gøre noget, fordi jeg gider ikke at sidde og sætte sådan en facade op med, at så er vi tilbage, jeg er pisse glad, jeg har det godt, fordi jeg fik bare sådan en mega krise ind i mig selv. Og jeg er bare sådan tit, så sidder også bare overtænker over så mange ting og så mange dumme ting. Og hvorfor jeg ikke lige tog det der skridt, eller hvorfor jeg ikke lige gjorde det der, så havde det måske været anderledes, så havde jeg ikke siddet med sådan en følelse, som jeg gjorde nu. Jeg har virkelig svært ved at sådan finde ud af, hvad jeg skal gøre nu. Jeg har virkelig svært til sådan at finde tilbage til mig selv. Og det er bare sådan i sommerferien, især det der, hvor man, nu skal jeg bare lave noget fedt, nu skal jeg være i gang, og jeg har bare glædet mig så meget.
meget til at komme hjem fra Roskilde og lave nogle fede ting. Jeg valgte også ikke at vlogge på Roskilde, fordi at jeg synes, det er så, jeg synes, det var så svært at gøre det, når jeg bare gerne vil leve i det nu, der var nu. Så svært at rive et kamera frem og sådan, hey, nu skal vi filme, fordi jeg havde det bare så pissegrinerne hele tiden. Og jeg synes, det var sådan lidt underligt, og jeg havde mit kamera med, men jeg tog det ikke op på det eneste tidspunkt. Og det kan godt være, at jeg sidder og fortryder det lidt, for jeg kan godt lide de der form for minder, man har. Men jeg synes også bare nogle gange, de er noget andet at have inde i hovedet, end at have på film. Jeg synes, Roskilde gik alt for stærkt, og jeg synes simpelthen, at det her... Jeg synes, det er irriterende, hver gang jeg er på Roskilde. Jeg elsker at være på Roskilde, det er fantastisk. I 2 år, jeg er kommet hjem, har jeg bare haft det så dårligt inde i mig selv. Jeg har været så ked af det, og jeg har været så ked af det over, at der er nogle ting, som jeg føler, jeg skulle have gjort, som jeg ikke fik gjort. Nogle ting, jeg føler, jeg skulle have fortalt nogle mennesker, som jeg ikke fik fortalt dem. Og så kommer hjem, og så føler jeg bare livet derovre. Så jeg føler bare, der er ikke nogen dage tilbage, og jeg ved, at mange af de mennesker kommer til at se igen, men der er også mange af de mennesker, som bor i Odense eller i Jylland eller whatever, som jeg kommer til at se lige forløbet. Og det gør mig bare mega ked af det. Fordi at der er mange af de mennesker, jeg virkelig holder af. Og de mennesker ved også godt, hvem de er. Men det gør bare ondt. Jeg føler, at det ligesom har været på efterskole i sådan 2 år, og man bare var sammen med så mange mennesker, og så siger man farvel. Og så føler man det sådan lidt farvel for altid, men det er det jo ikke. Vi ser hinanden igen om et par uger. Jeg var virkelig sådan, jeg var så glad ind i, og det er bare lang tid siden, at jeg føler, at jeg var så glad. Og så var det bare slut. Og det synes jeg var mega underligt. Og jeg ved også godt inde i mig selv, at den her video bliver pisse svær. Den giver måske ikke nogen mening for mange af jer. Men det giver mening for mig, fordi at hvis jeg bare skulle sætte mig ned og filme en bikini-video, så ville jeg have det sådan her inde i. Men jeg ville ikke kunne vise det, fordi jeg skal være glad. Hvor det her, det ligesom er en ægte, noget ægte, der kommer ud af mig. Og jeg håber lidt, at efter jeg har lagt det her op, og efter jeg lige har fået sat mig ned og tænkt over tingene, at det bliver bedre. Men så ved I, hvordan jeg har haft. I stedet for, at jeg bare skal lægge alt muligt crap op, hvor det hele bare er falsk eller sådan noget lignende. For sådan er jeg ikke som person. Jeg tror, alle mennesker på et tidspunkt har nogle ting i deres liv, som gør, at de er svært ved at finde ud af, hvem de er, og de lige pludselig kommer sådan en krise med sig selv. Jeg har vildt svært ved at se, hvordan at jeg skal leve mit liv igen efter sådan en sindssyg uge. Og så synes jeg også bare, det er så vildt, hvor hurtigt man kan blive glad for folk. Og jeg sidder og bare tænker, om jeg er den eneste, der har det sådan nogle gange. At jeg kan kende folk i en uge og 5 dage, og jeg bare har lyst til at være sammen med dem hver dag lige pludselig. For mig betyder det bare rigtig meget at vise folk, at det er fandme fucking lorte okay at være ked af det. Og det er okay at ikke vide, hvem man er, og at vide, hvordan man lige nogle gange skal leve livet ordentligt. Og vide, at hvordan livet egentlig rigtig fungerer. Jeg er et menneske, ligesom alle andre. Det er sjældent, at jeg har det sådan her. Jeg er faktisk meget, meget normalt positiv og glad og lever mit liv fuldt ud. Men tanken om, at jeg snart bliver 24 og kigger på mit liv, der... Og kan jeg sgu godt gøre mig bekymret. Og det er bare irriterende. Det er irriterende at komme i sådan en position i sit liv, når man bare har forhåbentlig rigtig mange år tilbage. Det er faktisk første gang, at jeg græder i for Roskilde. Jeg har haft rigtig svært ved at ved virkelig at lukke op, og det tror jeg også, det er, fordi jeg ikke snakker med nogen. Jeg tror, de gange, jeg snakkede i går, var, da min mor ringede til mig, og jeg sagde på beløbet, da jeg var på handle. Ellers har jeg ikke sagt noget en hel dag. Men lige så snart man nogle gange sådan, sætter sig ned og snakker om tingene, så får det også bedre end i, fordi så føler jeg, at jeg har snakket med nogen om det, og det er virkelig underligt, fordi lige nu sidder jeg bare og snakker med mig selv. Åh, det ser så fucking dumt ud. Men jeg er ret sikker på, at efter at jeg ligesom har fået afsluttet det her, så får jeg det bare meget bedre end i, fordi jeg føler, at jeg har fået snakket med nogen om det. Og det er bare så underligt og sådan... Jeg føler egentlig, at det er godt for mig, det her. Fordi når jeg så sætter mig ned og har afsluttet det her, så føler jeg en lettelse inde i min krop, og det er det, jeg tror, jeg har brug for lige nu. Jeg har brug for sådan. Det er også sjældent, at jeg faktisk virkelig sådan bliver glad for folk. Og når jeg så endelig lidt gør det, så skræmmer det mig bare sindssygt meget. Og det er måske også det, der skræmmer mig lige nu.